Det er sgu da klap. Det er sgu da også pivet god til. Det er super. Muligvis det bedste. Ja. Jeg er klar på, hvor er det. Det er bare sådan noget. Hold da! Thank you.
Porque le quitaré el trabajo. Det er helt nede i hjørnet, om bag, så nu koser lige her. Er der en pose eller? Ja. Kom igen, Michael. Bare den vej. Ja, nu skulle jeg lige høre, om det var det her. Nu går jeg den anden vej. Prøv lige at se.
Det er faktisk klokken 20 eller sådan noget. Nej, han er det. Hvornår er vi sammen? Er det klokken 20? Hold on.